ting, hvor kommer man herfra? Hvor kommer man fra? Det er en, jeg har fået en dreng på skolen. En fra din egen klasse? Nej, det er en fra en af de større klasser. En, der hedder Karsten. En, der hedder Karsten? Ja, en, jeg sætter kor sammen med. Jamen Elin, vi vil ikke have, at du går og tager imod gaver. Du skal ikke gå og tage imod noget fra fremmede. Hvad har du fået den for? Fordi han skulle til Amerika. Og så giver han dig sådan en medaljon her. Fordi I sætter kor sammen. Nej, fordi han skulle rejse. Jamen det giver man da ikke sådan en gave for. Det var du ikke have, jeg skal tro på. Elin, hvad har du fået den for? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke gjort noget. Jamen, så må du aflevere den tilbage igen. Vi vil ikke have, at du går og tager imod gaver.